Hvad så, guys? Jeg har ikke lige en introduktion, men I ser lige min ven lige om lidt her. Min mikrofon, den gad ikke at pick op af en eller anden årsag, så I må bare lige leve med det. Håber I kan leve med det. Peace. Love y'all. Oh my days. Hvorfor fik du ham derinde? Åh, det er psykopat. Åh, det er psykopat. Åh, det er psykopat. Ja, de her speed-ups, de kommer bare til at blive enorme. Bare lige så I ved det. Han. Hvor nøgler han henne? Den burde præcis være der. Vent, lad mig kigge. Det er backstage, mener du backstage? Nej! Kom nu! Down! Backstage, der! Ja! Run! Bro, hvorfor skulle der mig med nu? Der kan ikke åbne. Der kan ikke åbne døren! Er du døren? I love you. Oh my days! Hvad står der? Closet key. Yes, så der er legit endnu en. I guess jeg kan sige, at vi har spillet det her før, og det er den nye opdatering, vi spiller. Ellers er der faktisk ikke særlig meget at sige. Bye. Okay. Ja. På den her sted, så der er pyt der. Lige her. Klar. Jeg tager stå. 81, 84. Hold os skrive mod. 81, 84. 81, 84. 81, 84. 81, 84. I love you. Kom nu! Oh my days. Hold on. Yeah, got it. I love you. Oh my days. Ik kan. Ja. Oh my days. Ik kan niet aan lopen. Ik kan niet aan lopen. Of aan lopen. Balkon! Jeg ved.
Nej, vi har ikke fået nogen kode endnu. Jeg ved ikke. Hvad var koden? Yes, okay, det her det er faktisk lige personen, der spillede med den anden person. Åbenbart kunne man ikke høre mig, men det er ikke lige historien. Anyways, det der skete, det var, da jeg fik en jumpscare, så glemte jeg at trykke på den ved siden af. Jeg viser lige klippet igen, bare lige for de andre, der skulle se det. Men ja, jeg kommer bare lige til at fjerne alt andet, der lige sker, men det der sker, det er det vi gør nu, det er at vi henter den. Og så tager vi den hen til kontoret og ser den. Let's see how long you last. Mappet er legit for stort. Like, det er crazy. Oprigtigt. Justice var os, men altså, vi var bare frem og tilbage hele tiden. Hvad? Jeg skal sgu ikke noget. 7, 2, 7. Hvad sagde du? 7, 2, 7. Hvad du siger? 7, 2, 7, 9. 7, 2. Ja. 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 Tallet nummer 9. Yeah! Det har legit tog alt for lang tid, så jeg spiller lige op for jer. Bare lige så jeg fik konteksten, godt nok. Low-key satisfying lyde, godt nok. Like, fødderne og det hele. Koden er ikke det du siger. Du har ikke fortalt mig din gæld. Du kunne lige bare sådan, altså det var rigtig selv, altså der var sådan tandblinden, altså, like, okay, come on, luk lige den, altså. Oh my days. Oh my days. Lad mig join den. Vi gjorde det her legit i sådan 2 minutter, det var helt crazy. Fire dog! Hvor er den henne? Hvor er den henne? Nej, det er for dumt. Lad mig komme op. Nej, jeg kan komme op. I love you. Jeg legit ændrede bare det der, for jeg gad videre lige at høre på alle de der jumpscares, der er reageret. Så I må bare lige leve med det I love you stuff. Igen, speeder bare lige det her op, fordi I kan jo ikke høre mig snakke. Så lidt lige meget. Kom nu. Kom nu. Får vi en happy ending, eller hvad? Oh my days, hvad er det her? Kan man åbne det der? Undskyld, klam! I wasn't sure if anyone would actually find me. Most people walk right past me. Han hjælpede for hårdt igennem det hele her, så jeg valgte også at speede det her op. Der kommer til at være virkelig mange sådan, hvad det hedder, fast forward. Vi lavede ikke særlig meget. Vi trollede mest af tiden bare rundt. Jeg er så begyndt ved at danse. Okay, nu er det overstået. Ja, ellers så snakker han bare mere med, at han var fanget dernede i noget tid. Jeg er sikker på, at andre folk kan finde videoer af hele hans snak. Men det var lidt lige meget. Ellers så viser jeg også lige nogle andre ting, vi lavede i mellemtiden. Men ellers så lavede vi ikke særlig meget. Jo. Jeg kunne legit ikke få den elevator til at du.
Jeg prøvede virkelig alting. Så fandt jeg ud af, at jeg skulle trykke på den nederste knap. Det gav sgu ikke lige lidt mening, fordi jeg skulle jo gå opad. Arlelos. Din gud! Din oh my god! Hvorfor skreg du? Det kunne ikke være så langt lyden. Oh my... Vi skal stå og vente på jer, så nu ikke. Kom videre. Kom videre. Nå, vi skal til døren. Ja. Hvis du dør, så tager jeg 3. I love you. Arlelos. Altså, Arlelos. Oh my days. I love you. Jeg kan ikke fordrage den der lille dinosaur. Oh my days, den dræber mig hele tiden. Okay. Døren, ja døren, man må sige gå ud af døren, jeg ved ikke hvad vi skal. Men hvad, er det døren? Ja, så I valgte bare at respawn for at være helt ærlig. Det har ikke rigtig ændret noget, for jeg tror ikke, at jeg kunne overleve uanset hvad. Men nu når der er sådan i den her tid, hvor jeg bare sådan går rundt, så vil jeg lige sige, at det er faktisk et mad funny spil. Jeg vil rekommendere, at andre spiller det også. Ellers er det ikke så meget at sige. Gå klar til. Gå klar til at gå op med elevatoren. Nej! Gå om døren, jeg gør det her. Gå om døren, og se hvis der kommer nogen. Jeg skal nok holde elevatoren. Åh godt. Vi skal til højre. Højre! Ikke den vej! Ja. Done! Skal om garagedøren. Om garage. Nej, kom med det her. I love you. Du skal vente. Oh my god. Jeg tuder. Du skal vente. Åh, men det er ikke så. Hvor så der? Pisse løb.
Nej! Jeg tror ikke. Vi skal have den nøgle. I love you. Oh my. Oh my days. Oh my days. Din grin. Oh my days. Okay. Så det lyder. Jeg skulle have fået det, jeg kender dig. Jeg kunne sige. Oh my days. Jeg kom ikke med. Nej! Du kan ikke tage nøglen. Jeg er nøglen. Ja. Chok, mand. Ja. I love you. Ja. Jeg er nøglen. Følg mig. Ja, det her det var så min sådan første officielle video på min kanal. Jeg vil sige, det gjorde rimelig godt, især med redigering. Den plejer sådan 47 minutter, ned til 20. Så det er bare lige godt for mig. Ses!